Lyden af et bedre liv, teaseren for talkshow nummer 6 med selveste Ole Grønbaum. Og den her udgivelse har vi ventet lidt med, fordi der var en særlig bog, der skulle udgives, før vi kunne udgive podcasten. Ja, det er Bryde Gennem, det er vores verden. Og det er en politisk bog, ikke sådan partipolitisk og sådan noget, men det er en bog om alle de problemer, vi som menneske samfund har under epidemien, som hærger alle steder. Og det er ligesom, vi skal bryde igennem til noget, som er fælles. Det har været gjort før, en gang da demokratiet blev indført, og en gang da velfærdsstaten blev skabt. Og nu skal vi til at gøre det igen, og vi ved ikke helt, hvad det er. Men vi skal bryde igennem den her mur af mig. Ja, ja, for det er vores verden. Ja. Bryde igennem, det er vores verden. Gå ind og lyt med.